Hej alle Nicodesso, og velkommen til en lille video. Jeg håber, I kan høre mig. Jeg håber, alt det her det fungerer. Jeg kommer lige lidt til dig frem. Jeg har fået en ny stol. Jeg har faktisk fået en stol, der er rar at sidde i. Nå, men det er ikke det, det handler om. Velkommen til en lille infovideo. I har den her onsdag, den 29. i 4. 2015. Det var ikke relevant. Men i hvert fald, det at jeg har tænkt mig at fortælle jer nu, det er rimelig vigtigt for kanalen. Jeg er fucking træt. Okay, sagen er den. Først og fremmest, så skal vi lige snakke. Nu står der allerede titlen. Vigtig info. NLP. Yada, yada, yada. Vi skal lige have gennemgået en masse ting her, ikke? Så lad os starte. Jeg kommer til NLP. Højst sandsynligt. Og det er super skønt. Glæder mig helt vildt, hvis det fungerer for mig at komme derhen. Jeg kommer i hvert fald til NLP, så vidt som det står nu. Så der synes jeg, at I skal gå ind og købe en billet ind på deres hjemmeside, og så kan det være, at vi ses der. Mit kamera er skævt. Jeg har min Game of Thrones trøje på. How Stark, det står omvendt for jer, når det er nede øve. Andet ting. Jeg kommer til Genki. Hvis nogen af jer kan huske, hvad jeg til Genki sidste år. Cosplay. Jeg laver en video med det, når jeg har fået mit cosplay. Jeg skal nok give jer alt det info på det. Det er bare lige så, I er klar over det allerede nu. Den vigtigste info kommer her. Og det er nu, I skal holde på hat og briller og fedoras. Hvor er nederen? Nå, i hvert fald. Sagen ligger, at indtil på mandag, så kommer der ikke nogen video op. Og allerede nu, hold på din hat og din fedora og dine briller. Det er ikke fordi, jeg er træt af at lave YouTube. Det er ikke fordi, jeg stopper. Det er simpelthen fordi, at når man har lavet videoer hver dag i et år, jeg har snart 600 videoer liggende på kanalen, så bliver man rigtig træt. Man bliver rigtig træt af, følelsen af, at hver gang man går ind i et spil, så skal man filme det. Man bliver træt af følelsen af, at man ikke kan sidde og bare spille for at spille. Det er jeg desværre blevet lidt. Så jeg har tænkt mig, fordi jeg har heller ikke flere videoer liggende, jeg har uploadet alt, jeg har. Og nu tænker folk så, om du kan bare filme noget nu? Det kan jeg ikke, fordi, vigtig info, jeg går i 2. G. Det vil sige, jeg er i gang med det andet sidste år på gymnasiet, hvilket vil sige, jeg er i midten af gymnasiet. Man har rigtig mange afleveringer, man er rigtig, rigtig travlt, jeg har ikke haft tid. Jeg er også lige kommet hjem fra Berlin, jeg har været til konfirmationen omkring grænsen. Der sker latterligt, jeg er gerne med til kørekort, og jeg har bestået teoriprøve med en fejl. Der sker så meget lige nu, at YouTube er simpelthen bare skubbet en anelse til siden. Og det er jeg lidt ked af, fordi der er rigtig mange, der sådan har forventninger til den her daglige video, som jeg lover jo hver dag. Men det kommer først igen på mandag. Fordi jeg er simpelthen nødt til at få tid. Jeg har ikke tid. Det har jeg, hvis jeg får til på mandag til at filme. Hvis jeg får på mandag til på mandag, og det gør jeg uanset hvad I skriver allerede nu, så stop med at skrive. Medmindre det er noget positivt, for ellers så gider vi ikke læse det. Fordi først på mandag, så har jeg haft nogle dage, jeg har haft tid til at lave video. Det er jo ikke fedt at lave en video for at lave en video. Man skal være glad, når man laver video. Man skal lægge noget i det. Hvis jeg skal sidde og være sådan her, det er et sjovt spil, jeg spiller, så kunne jeg lige så godt lade være med at filme. Den følelse vil jeg gerne af med. Så i hvert fald, det var vist det vigtige, ja. Jeg tror ikke, jeg har mere information over min super søde trøje. Jeg har klippet halsen af på. Nå, det er bare det vigtige info, at hold på hat og fedora. Der kommer video igen fra mandag, håber jeg virkelig, ellers så hører I om det. Jeg stopper ikke. Jeg har bare lige brug for pusterum. Jeg har brug for pusterum til at samle materiale nok til, at jeg kan lægge meget op igen. Puff. Jeg har en eller anden følelse af, at jeg glemmer at sige et eller andet. Det er lidt noget lort, fordi jeg skal lave en aflevering. Jeg skal lave musikaflevering, så jeg skal lige have lavet det her. Prøv at se min tekst. Nå. Jo, jeg spiller GTA nogle gange, GTA 5 på computer. I kan add Missing Lover på Social Club. Så kan I spille med mig. Jeg er der alle, så det er super skønt. Jeg tror ikke, der var mere i min lille 5 minutters video. Så der kommer mere info i tilfælde af, at der sker nogle ændringer. Der kommer, jeg kommer til NLP, jeg kommer til Genki, der kommer der en anden video om, hvor jeg reklamerer. Super godt, Sofie, du husker det hele nu. Video igen, men det har jeg sagt. Så er der ikke mere. Jeg skal have sådan en tavle, jeg kan kigge på med ting, jeg skal huske. Men i hvert fald, tak for at være...
Hej. Super forstående. Så vi ses på mandag. Vigtig, vigtig, I husker det første på mandag. Jeg har stadigvæk tænkt mig at tjekke, hvad I skriver. Men jeg er her ikke igen før mandag. Så vi ses, folkens.